Så er det blevet Morten. Ikke Morten. Morten, ja, nu finder mig. Så er det sådan noget dokumentar. Og vi lader. Så lidt, vi skal snart kan mærke. Wow! It's nice. Hvor er han luften? Falder den aldrig ned, eller sådan, altså... Der er luft på. Er der ikke nogen, som lige gynger frem her? Oh. Smooth. Perfect. Der løfter lige benet. Det er for knap for sjov. Hvad så? Jeg er ikke højdestrækker, så det er bare ikke der meget op, jo. Du sidder ikke og piver, mens jeg filmer, vel? Det kører godt, kan de der, der er off-pist. Det er godt! Bare kom videre! Det er næsten, det er godt nok ind på pisten nu, men det er fandme fedt. Der er vel 30 cm sne. Kejl. Nice moves. I'm right behind you. Åh, det er film her! Fuck, det er dybt! Christian har lige fundet et par ski. Jeg tror sgu bare, han tager. Det var sgu heldigt, at der lige lå nogle dage midt i alt det bløde, hvor han var ude. Så heldigt kan man være nogle gange, når man er i Frankrig. Yeah! Wow! Hvad fanden er det der, mand? Det er fucking ski! Det klipper vi bare fra! Hvad fanden er det der, mand? Fucking ski!
Jeg ikke ved, det er bykørsel. Han kører som røv og nøgler. Så er vi sgu ind. Sådan der. Sidste dag på ski. Hvem er du? Du skal lige introducere dig selv. Nå, hvad siger jeg? Svende. Nej, til Vetter, ja. Nej, det hedder det jo ikke. Det er ikke, hvad det hedder. Helt så godt lært. Prøv lige at filme på en god vejr derovre. Se, det er hvor vi skal hen. Så styrer jeg lige kameraet. Det er der. Hold kæft, det er perfekt. Så er vi klar. Så er vi så omkring et par tusind meter op. Der er så nogle soldater hernede, de synes det er spændende at gå op i stedet for. Vi tog liften, stollift, prøv at tænke der. Det er respekt, der kom jeg sgu til væk. Bare giv en gas! Hold nu kæft, det er fedt! Han tager etteren! Den fart på, og så herinde. Hold nu kæft! Prøv lige at se pisten for helvede, mand! Ej, jeg kom til at bande en del, det går ikke. Ja. Er det fedt? Det er det fedt. Ja, det er det der. Ej, når man ligger med sådan en udsigt, så er det fandme ikke dårligt alligevel. Det er fandme i orden! Gud gør så. Fuck, det er hårdt. 2 tåber. Og vi er altså ude på en sort piste med masser af sne i løbet af natten. Meget, meget dybt. Og vi er så også de eneste tåber, der har valgt den piste. Og vi skal så helt til bunden heroppe fra 2700 meter. Nu har vi mistet en ski, det er bare det bedste også. Vi ses. Der er balkon. Det er den der fede tur, vi er. Hernede igennem. Og så er der bare en helvedes gåtur hernede i. Men ja, så fik vi prøvet det. Der er du Hornålsvingene. YS kan man se. Nu skal jeg lige være pegepind igen her. YS, Hornålsving, la. Op til Alp d'Huez. Vi bor sådan cirka der. Og der er så en lift, der kan trække os gennem byen, for vi kan komme længere op. Rød pist bagom til en hal. Kom og surskål 2. Ah ja. Opbror. Opbror. Så er vi kommet uden for en pist. Meget den der. Prøv lige at filme lige ned foran dit ski.
Der er bare ikke nogen, der har kørt med. Der er egentlig også rimelig dybt her, hvor jeg står. Hvis det giver hernede i stedet. Der skal du se. Der starter vi lige en bitte lavine, hva'? Så ned mod byen af. Her er vi igen. Ja, prøv at se. Der er lige der kører ned nu. Jeg sagde med grund, der var laviner. Og vi har så besluttet os for, at vi vil prøve at køre derover. Se om vi kan komme over på den side der. Så se om vi kan komme igennem ned ved noget af alt det her træværk her. Og så dernede, der er en pist. Dernede, hvor der er så et par meter ned. Så hopper vi. Hold kæft. Så. Her må vi også byen. Det skal ikke gå sådan helt fejlfrit, kan man sige. Det er fandme godt. Der er så flere, der kommer samme sted hen. Jeg ved ikke, om det er til at se på videoen, men der kom fingeren. Der lader vi afsted. Så ned igennem et eller andet dal. Så lidt zigzag, og så gennem nogle træer. Og så hernede på pisten igen. Så kører vi videre ned her. Husk at sige Roger over. Roger over. Godt kørt. Det må